Morgen alle sammen. Ej, jeg simpelthen glæder mig så meget. Det er fantastisk at se mennesker, altså i virkeligheden, ikke som små ikoner på en skærm, som sidder og lytter med, og halvdelen af dem har slukket kameraet, og man tænker, kan vide, om de overhovedet er der. Det er virkelig, virkelig dejligt at være her. Rigtig glædelig kampdag. Der er virkelig meget, vi skal fejre i år. Endnu mere, end vi plejer at gøre. Altså, der er det, vi plejer. Den røde fane er her. Det er så den eneste, der ikke blafrer i vinden, i modsætning til vores andres frisyrer og ting, der ligger på bordene og så videre. Men fanen står fast, og ja, håndspritten er her selvfølgelig også. Men der er også alt det andet ud af arbejderbevægelsen og sammenholdet og fællesskab. Det, vi plejer at fejre 1. maj, så skal vi også fejre noget af det, vi plejer at tage for givet. Altså, for eksempel, at vi kan samles. Selvfølgelig er det kun en god håndfuld, hvis det er indendørs, så cirka 50, når vi er ude. Men vi kan dog samles flere, end vi plejer at gøre. Ja, plejer. Corona plejer at gøre. Vi kan også fejre, at Danmark stille og roligt genåbnes. Og hvis ikke før, så i hvert fald til næste år, så kan vi samles op hos Risa, også til rundstykker. Men sikkert dog et år, vi har været igennem. Og nok har det været hårdt, og det er også stadigvæk hårdt for mange. Men det seneste år har også vist, at når Danmark bliver ramt af modvind, så står vi sammen og står stærkt. Og jeg er imponeret over, hvordan vi i Danmark har løftet os selv ud af den krise, der stadig stormer om ørerne på så mange andre dele af verden. I Asien, for eksempel Indien. Vi har gjort det i Danmark ved at tage ansvar alle sammen og ved at løfte i flok. Det er sket på tværs af landet. Det er også sket på tværs af Folketinget, i hvert fald i de fleste beslutninger. Det er sket ude på de enkelte arbejdspladser. Den enkelte skole, det enkelte sygehus, børnehave, virksomhed, den enkelte forening og her lokalt. En stor tak til dig, Erik, for det store arbejde, du har leveret som borgmester for Sønderborg Kommune. Og også for i hvert fald størstedelen af byrådet for et tæt og godt samarbejde. Det lover godt for den næste 4-årige periode, også med Erik som borgmester. Tak til alle jer, der har hver på jeres måde løftet en del af opgaven. Summen af alle de gerninger gør, at vi står stærkt i dag. Vi står stærkt sundhedsmæssigt, men vi står faktisk også stærkt økonomisk. Og det var der ikke nødvendigvis nogen, der kunne spå i kortene, at det kunne lade sig gøre og få sundhed og økonomi til at gå så godt hånd i hånd, som vi har gjort. Det er gået meget bedre med økonomien, end vi frygtede, fordi vi alle sammen har ydet den der ekstra indsats. Og fordi vi i regeringen har valgt en strategi, som var anderledes, end da Danmark sidst blev ramt af en stor krise, af finanskrisen i 2008. Vi valgte ikke at spare os ud af krisen, vi har valgt at investere os ud af krisen. Og derfor har arbejdsløsheden ikke ramt så hårdt, som den kunne have gjort. BNP er ikke faldet drastisk. Alene sidste år i 2020, der holdt vi hånden under 79.000 danske arbejdspladser. Altså 79.000 mennesker, der ellers havde risikeret at skulle gå på dagpenge, de blev på arbejde på trods af krisen. Det er med andre ord fantastisk, hvad vi har præsteret med en fælles indsats. Nå ja, og med en socialdemokratisk regering. Nu er det tid til at tage det næste skridt. Det er tid til den næste store investering i Danmark. Og derfor har vi i regeringen fremlagt et udspil til en infrastrukturplan for Danmark. 160 milliarder kroner skal vi bruge. Det er også en slat penge sidst på måneden. Af dem er 105,8 milliarder nye penge, som skal gå til vejprojekter og til jernbaneprojekter. Det skal gå til at binde Danmark bedre sammen, til at skabe bedre forbindelser, både i by og på land og midt imellem. Det skal bruges til at gøre os rigere, fordi infrastruktur er afgørende for konkurrencekraft
og for udvikling i alle dele af landet. Det skal også være med til at gøre Danmark mere grønt. Det skal ske ved at investere i jernbanen. Vi skal have flere til at cykle. Og vi skal selvfølgelig også skabe den nødvendige infrastruktur til at lade fremtidens grønne biler. Det er en plan, jeg er stolt af som transportminister og som valgt i Sønderjylland. Fordi Sønderjylland er også med i udspillet. Dobbeltsporet mellem Tinglev og Padborg, for eksempel. En forundersøgelse af en fast forbindelse mellem Als og Fyn. Og timedrift med jernbanen til Sønderborg. Men nu forhandler vi. Og jeg skal ikke sige så meget i dag om det. Udover at sige, at målet det er at lave en bred aftale. Selvom vi i dag jo fejrer international kampdag og arbejderbevægelsen og de røde faner er fremme, så vil jeg faktisk også benytte mig af lejligheden til at række hånden frem på tværs af partiskel, både til venstre side og til højre side i Folketinget. Fordi som krisen har vist os, Danmark står stærkest, når vi står sammen, og i Folketinget, der betyder det samarbejde. Det har vi gjort det seneste år. Tak for det. Og det er vores håb i regeringen. Det er min ambition som minister, at det også skal lykkes med aftalen om fremtidens infrastruktur, der rækker 14 år frem i tiden. På sådan en 1. maj, så bliver man altid bevidst om vores bevægelse og vores partis historie. Men i år måske i særdeleshed, fordi vi kunne ikke mødes sidste år, og nu er det sådan lidt sporadisk, det vi kan. Historiens vendingshus blæser ligesom lidt hårdere, end de plejer. Og derfor kan man også se i år blive måske en lille smule mere sentimental, end vi plejer. Også inden ølene er blevet skænket. Jeg tror, vi skylder en stor tak til alle dem, som har kæmpet for alt det, som har gjort, at vi har kunnet stå igennem coronakrisen. Alle dem, der har kæmpet for at opnå det samfund, som vi står på ryggen af. Og der er mange at fremhæve i Danmarks historie, men der er også nogen at fremhæve i den sønderjyske historie. I Sønderjylland tænker jeg især på I.P. Nielsen. Han sad 26 år i Folketinget som den første socialdemokrat valgt i Sønderborg-kredsen og den første socialdemokrat, der repræsenterede Sønderjylland. Man kan læse i øvrigt om I.P. Nielsen i Frode Sørensens fremragende biografi om ham. Den kan jeg godt reklamere for. I.P. Nielsen, han var uddannet bagersvend, og han var slet ikke født her på egnen, men han blev udpeget af Thorvald Stauning til at binde det danske og det tyske sammen. Det var, at I.P. han havde været på valsen, så han kunne tysk, og det var en fordel. Så han var med til at binde det danske og det tyske sammen efter genforeningen, til at føre den tyske socialdemokratiske bevægelse, den tyske fagbevægelse, godt og fornuftigt ind i den danske. Det er også derfor, at hvis man kigger ud over det sønderjyske landskab, så vil man opdage, at der er rigtig mange partiforeninger, der havde 100 års jubilæum i 2020, fordi de formelt var stiftet i 1920. I.P. Nielsen, han blev kendt under sit øgenavn Kinderfader for sin dedikerede indsats for børnene i det Sønderjylland, der i 1920'erne lige efter genforeningen i sandhed var en landsdel i armod. Og hvor det at være en fattig dreng eller pige betød, at der sjældent var råd til hverken nyt eller brugt tøj. I.P. Nielsen er bare en af mange pionerer bag det danske velfærdssamfund. Man kan nævne så mange. Socialdemokrater som H.C. Hansen, Jens Otto Krag, Anker Jørgensen for eksempel. Eller Mette Frederiksen, som har skrevet sig ind i historien, ved at sikre, at nedslidte får en ret til en fair pension. Det er det velfærdssamfund, vi står på ryggen af i dag. Den kerne socialdemokratiske opfindelse, der har bragt Danmark igennem den største krise siden 2. verdenskrig. Det kan vi godt være stolte af. Sygdommen udfordrer os, men vi har svaret igen med det stærkeste våben, vi har i vores arsenal, sammenhold og det danske velfærdssamfund. Det kan vi godt være taknemmelige for i dag. Jeg er taknemmelig, fordi jeg måtte komme og tale for jer i dag. Rigtig god 1. maj.